Henrik Bødker er den erbødede tjener, der overrækker anførpindet til Løjberg. Hajdarovic forlænger det til Lasse Viber. Så er der mulighed for at lukke kampen til 3-1 for Bjørn Paulsen her. Lægger den der til Hajdarovic. Hajdarovic! Han har kun været på banen i 10 sekunder. Og det er hans første berøring her, da han lægger den ind til 3-1. Så skulle han nok lade være med at smide trøjen, for det koster en advarsel. Men pyt, de vinder Sønderjyske i hvert fald. Og egentlig fint lavet, midt i en total satsning. Det her er fint af Bjørn Paulsen, synes jeg. Og så vinkler han det godt. Jeg tror faktisk, det er helt bevidst, at han rammer den så blødt, som han gør. Men vinkler den fuldstændig modsat. Den bliver faktisk svær for ham at sparke ind, men slår han så løsel med en skarp afslutning. Ja, så er blevet lyset slukket på MCH Arena. Men sikkert er en anden halvleg.